Her kommer historien om Peter og ulven. Hver karakter, vi møder i fortællingen, bliver spillet af et af instrumenterne i orkestret. Det vil altså sige, at når I hører et instrument, skal I forestille jer, at det er et dyr eller et menneske. For eksempel, den lille fugl bliver spillet af fløjten. Sådan her. Og her kommer anden i søen, spillet af en obo. Den snedige kat bliver spillet af klarinetten. Fagotten optræder som Peters bedstefar. Ulven bliver spillet af hornene. Peter bliver spillet af strygerne. De bragende skud fra jægernes geværer bliver spillet af paukerne. Jeg håber, I sidder godt, for nu begynder historien. En tidlig morgen åbnede Peter havelågen og løb ud på den store grønne eng. På en gren i det store træ sad en lille fugl, som var Peters ven. Kom kun, alt er stille, alt er roligt, pippede fuglen fornøjet. Thank you.
Ja, alt er stille og roligt. I samme øjeblik kom en and vraltende lige i Peters fodspor. Den var glad for, at Peter havde glemt at lukke havelågen efter sig, og besluttede at tage en svømmetur i den dybe dam. Da fuglen fik øje på anden, fløj den straks ned og satte sig i græsset. Og der sad den og trak hånligt på vingerne. Hvad er du for en fugl, der ikke kan flyve? Sagde den lille fugl. Anden svarede straks. Hvad er du for en fugl, der ikke kan svømme? Og satte fra land. Diskussionen ville ingen ende tage. Anden cirklede rundt ud i dammen, mens fuglen hoppede op og ned inde på bredden. Pludselig fik Peter øje på noget. Det var en kat, der kom snigende gennem græsset. Katten tænkte, den lille fugl har travlt med at skændes. Jeg tror sgu, jeg snupper den. Og den listede sig nærmere og nærmere på sine lydløse fløjlspoter. Pas på! Råbte Peter. Og straks fløj fuglen op i træet. Imens rappede anden rasende efter katten. Altså, ude fra midten af dammen. Ja,
Katten listede rundt om træet, mens den tænkte, kan det overhovedet betale sig at kravle så højt op? Inden jeg når derop, er fuglen jo bare fløjet. Nu kom bedstefar ud af havelågen. Han var vred på Peter, fordi han var løbet ud på engen. Det er et farligt sted, Peter. Hvad vil du gøre, hvis det pludselig kom en ulv ud af skoven? Med, hvad bedstefar sagde. Sådan en sej dreng som Peter er virkelig ikke bange for ulve. Bedstefar tog Peter i hånden, førte ham hjem og smækkede havelågen efter sig.